Velkommen til Scottis 2018 video 9. Denne her gang kommer det til at være en begyndervideo, ligesom video 6. Vi startede jo med at lave gangrytmen og finde ud af, hvor Scottisen lå i musikken. Nu skal vi arbejde med det næste grundtrin i Scottisen, som er chassé. Og et chassé-trin kan erstatte 2 gangtrin, og de ser sådan her ud. Et chassé, et chassé. Altså man flytter fødderne 3 gange. Man kan faktisk godt tælle til 4, men på den 4. gør man ingenting. Altså 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og det passer jo ikke, at man ikke gør noget som helst på 4. Man flytter ikke fødderne, men man laver et lille svigt. Et vip, som man laver med forfoden og anklerne. Det er sådan her, siger et chassé og et chassé, eller 1, 2, 3 vip, 1, 2, 3 vip. Ja. Vi går lige en tur rundt i salen med chassé-trin, min dansepartner og mig. Når man laver de her chassé, så er det vigtigt, at man er lidt op på forfoden, sådan som det stort set er i al dans, så man kommer lidt ud i salen, får et flow ud af salen. Hvis man danser chassé-trin ret tilbagelænet, så kommer man ikke rigtig nogen steder i sin chassé. Så bliver det sådan noget med en dårlig balance. Vi skal nu have det her chassé-trin ind i grundskottisen, som jo består af 2 chassé-trin og 4 gangtrin. Vi danser en tur rundt i salen på den måde. Og 1 chassé, og 2 chassé, og 2, 3, 4, og 1 chassé, 2 chassé, og 2, 3, 4, og 1 chassé, 2 chassé, 2, 3, 4. Se, det er sådan set det grundlæggende i en Scottis. Nu kommer der en lille ting mere på, fordi at omdansningen starter faktisk på det allersidste gangtrin, eller allersidste af chasséet for herren. Så det skal vi lige træne en enkelt gang, så I har noget at øve jer på til næste gang. Og det er faktisk sådan, at man tager de 2 chassé-trin frem i salen, men på det sidste skridt i det andet chassé, der skal herren faktisk flytte sig rundt om damen. Vi viser det lige en gang. Det siger 1 chassé og 2 chassé. Og på det sidste skridt, som altså er højre fod, der roterer herren lige en halv omgang, så han kommer om at stå med ryggen i danseretningen foran damen. Vi viser det lige en gang til. Og det kommer til at se sådan her ud. 1 chassé og 1 chassé. Herren træder altså lidt mere frem på den højre fod, op på forfoden og drejer, så han kommer ind foran damen. Nu gør vi det sådan, at vi tager en omgang på den her måde. Vi danser en Scottis gennemdansning, og så i stedet for at danse videre rundt, holder vi en pause, ligesom vi gjorde i den første video, og så gør vi det igen et par gange. Og 1 chassé og 1 chassé. Så er der lidt at lege med indtil næste gang. Vi fortsætter med en begynderlektion. Tak for i dag. God fornøjelse.